Vi er så den sidste årgang, der får lov til at blive studenter på Gammel Hellerup Gymnasie. Om lidt, så er vi skilt ad som bærene på hækken. Om lidt er vi forsvundne som boblerne i bækken. Men jeg synes ikke, at vi skal forsvinde som boblerne i en bæk. Jeg synes, vi skal fosse ud som en flod. Og minde os selv om det, vi var engang, det vi er lige nu, det vi altid vil være. Er I klar til verden? Er I klar til fucking verden? Vi ses derude!